Welcome to the video her på William B.S. Jeg er på William B.S. i dag. Nu skal jeg faktisk ikke lære noget. Hvad hedder det? Nu skal jeg sige noget for jer. Hvad hedder det? Indtil august er slut, så kommer jeg ikke til at lægge ud. Kommer ikke til at lægge ud. Så I skal stadig abonnere, fordi der kommer video, og jeg gør det kun for jeres skyld. Fordi jeg må ikke have min telefon og en iPad, og så får jeg et kamera og en PC, sådan at jeg kan lave bedre videoer til jer. Kun derfor. Så jeg håber, I vil have på mig, for det vil jeg gerne have, I skal gøre. For det ved lad være med at slå abonnenten fra, for jeg vil håbe på, at I gerne vil følge mig stadig, for jeg kommer til at lægge ud igen. Jeg skal bare lige have en pause. Det ved jeg det ikke. Men det er bare derfor, så vi ses bagefter august. Søndagen bagefter august. Så ses bare. Og det er min egen skyld, at det her. Men det er faktisk jeres. Det er faktisk jer, der gør det. Men jeg gør det stadig lige det. Jeg stopper ikke. Det er min kanal. Og jeg elsker den. Og jeg har så mange abonnenter. Så jeg håber stadig, I vil følge.